løbet af det sidste års tid. Men har du været fucking Tivoli? I er for fucking vilde. Jeg havde egentlig en plan om at sige til jer, okay, kan I ikke gøre det bedre end det der, gå ud igen og komme ind, og I kender det. Men fuck, var I vilde, altså. Nå, jeg har et par kloner med heroppe, de kender godt den her. Kender I den her? Marke, vi deler op ned gennem munden. Dem her, de er syge, lad mig høre. Dem her, de er spæk, lad mig høre. Jeg siger det igen, I er for fucking vilde, altså. Jeg er dirigenten. De hjælper mig lidt, dem her. Er I klar? Du er tyvstartet. Mene! Spæk! Disciplene! Tivoli, så lad os holde fucking søndag på en fredag aften. Dramatisk, pornografisk, late night action komedie. Hvorfor agerer flagskibet skåndesør på den flotte måde? Du følte, at mand han vodka er superhelt. Stor lige kommer ridende ind på mæden. Boller, vinder, drikker en fyldt våd drøm på en hver ung pige. Sulten giver dem magten, skaftet rettet mod barns underliv.